Insane in the membrane. Hvad skal I have? Det er fandme jo. Det er number one tricket. Jeg scorer damer på det trick. Hallo Thomas, jeg sidder sammen med Svarva på Island. Og Charlie står og optager, tror jeg. Så det er fandme en del af filmen. Kan du ikke være vores kontaktmand til arkader rundt omkring i verden? Det er det, jeg vil bede om. Så du kan sende en anmodning om, at Kim han kommer og slår 1943. Det vil vi gerne søge en anmodning om, og vi arbejder på at komme derover. Jeg er 13 år gammel, og jeg elsker arcade. Hvorfor? Jeg ved ikke hvorfor, det bare at være omringet af så store maskiner. Det er meget fedt end at sidde hjemme ved sådan en lille PS3 og bare sidde indlåst. Det er fedt at være i sådan et community, hvor man kan snakke om det. Det var fedt. Finale i pinball. Vi har Niklas og Thomas. Værsgo at køre. Vi skal lige have nogle credit story. Altså, jeg synes også, på en eller anden måde, uden at skulle tage alt for meget credit for alt for mange ting, så synes jeg alligevel, at jeg har været med på en eller anden måde i en eller anden form for retro community, som alt muligt. Altså, det fede er, at jeg startede bare sådan så småt og lavede sådan lidt crappy arrangementer. Og så er der bare nogle andre, altså chassis-drengene, der bare ligesom har kørt det endnu højere op, ikke? Og kørt det videre, altså sådan. Men på en eller anden måde, så føler jeg også lidt som, selvom jeg ikke er så gammel, altså, men jeg føler mig alligevel lidt som sådan en retro communities grand old man. Gør det. Helt blandt toppen af eliten, som har kæmpet, som sagde, at han kunne spille Pac-Man og få Perfect Game. Så! Men der er kun en vinder, og det er jo rimelig åbenlyst, hvem der ikke får den her. Det er Niklas, der får det! Vi vil så gerne have Svarva, Kim og Dyst til USA til at slå og få officielt deres verdensrekorder på plads. Kim han har 1000 verdensrekorder, ingen officielle. Svarva han er den bedste Donkey Kong spiller og mest potentiale i øjeblikket. Jeg er ret sikker på. Der er også mange andre spillere. Og der er rigtig mange, der skal klappe, og der er rigtig mange ting, der skal virke, og der er rigtig mange ting, der skal ske. Og det vi vil gøre for at få penge til det, det er at slå det op til en dokumentar. Og vi er i gang med at få noget støtte til at lave en dokumentar, så det er, at vi kan tage afsted til Eurocade, så det er, at vi kan tage afsted til Congo. Ja!